Hej, jeg hedder Karina Lins. Jeg er psykolog og systemisk psykoterapeut, og jeg har nogle tips til dig, der gerne vil begynde at lave online konsultationer. Det første er, jeg synes, det er vigtigt, at du selv sidder et sted, du føler er godt. Det skal være uforstyrret. Jeg selv sidder i min praksis, som lige nu i 2020 er i Berlin. Og det jeg nogle gange gør, det er faktisk, at jeg lige tager min computer, og så viser jeg lige klienterne. Nogle af dem kender stedet, nogle af dem siger, at det ligner min klinik i København. Men så har de en fornemmelse af, at der for eksempel ikke sidder andre i rummet og hører med. Altså det kan godt give en tryghedsfølelse. Og så vil jeg lige vise dig, at du selvfølgelig skal have et ur stående, så du ved cirka, hvad klokken er, ligesom du vil gøre ved en normal konsultation. Det er vigtigt også, at din klient sidder et sted, som er uforstyrret. Jeg havde for nylig en, som havde taget vores konsultation i arbejdstiden, og han havde sat sig på et kontor, hvor han åbenbart blev forstyrret, så han gik ud i gangen og fandt et andet kontor. Og jeg blev nærmest søsyg af hvad der foregik, og selvom han havde øretelefoner på, tænkte jeg også, hvem lytter med, hvad laver vi lige nu? Så det er en god idé at tale med din klient på forhånd. Helst i person faktisk, men det er ikke altid, det kan lade sig gøre, hvis man nu starter første konsultation allerede online. Det kan man godt, det kan sagtens lade sig gøre. Det er alligevel godt lige så at have skrevet sammen om nogle af betingelserne. En anden ting, jeg gør, det er, at jeg tit siger til mine klienter, at jeg tager noter, ligesom jeg vil gøre til en normal konsultation. Så ved de også, hvad jeg har i hænderne, er lige ved at sige. Giv dig god tid til eventuelle tekniske problemer. Jeg har oplevet, at der kan gå op til 10 minutter af en konsultation, før man rent faktisk er online begge to. Jeg håber også, at jeg ikke behøver at sige det her, men nu gør jeg det. Du skal selvfølgelig bruge en platform, der er sikret. Du kan ikke bruge Skype, du kan ikke bruge FaceTime, Messenger, det er altså ikke sikre platforme. Et andet tip kan være, at man får noget ekstra udstyr. Der er nogen, der godt kan lide at få et eksternt kamera, så vores klienter har en lidt mere fed visuel oplevelse. Fint, god idé. Jeg gør det ikke. Jeg bruger mit indbyggede kamera, og så bruger jeg bare mine spaghetti-høretelefoner, sådan at jeg har mine klienters stemme helt tæt på, og sådan at jeg er sikker på, at der ikke er noget, der går tabt af de verbale nuancer ved at bruge dem her. Jeg ved ikke, om det her skal være et tip eller en anbefaling, men jeg vil bare lige sige, at mine priser er, som de plejer at være. Jeg tager samme løn for en online konsultation, som jeg gør for en i en real life. Der kan selvfølgelig være nogle gode overvejelser for at gå ned i pris. Jeg synes, at det er vigtigt, at du så virkelig også overvejer det grundigt, hvorfor du gør det, og muligvis endda også forklare det til klienterne. Det er anderledes at have online konsultationer, men jeg synes hverken det er bedre eller værre. Det er bare anderledes. Faktisk så synes jeg, at det kan godt være, at jeg går glip af nogle fysiske ting. Altså der er noget visuelt, jeg ikke helt længere kan se, men til gengæld synes jeg, at jeg går dybere ned i selve lytningen. Så jeg synes, mine ører bliver skærpet, hvis man kan sige det på den måde, fordi mine øjne bliver en smule sløret. Et sidste tip, det er et, som jeg selv kommer til at bryde om et par dage, fordi at jeg har syntes, det var bedst kun at se individuelle klienter, fordi jeg tænker, der er noget i pardynamikken, man kan gå glip af. Men som sagt, nu bryder jeg min egen regel, fordi om et par dage skal jeg se mit første par online, så jeg håber, det går godt.